must be emo. Hej, og velkommen til den 13. Hvad hænder vi fik? Okay, Han sagde det. Idiot. Hej mor. det var da lige godt. Håbløst. Nå. Vi ser næste. Yeah! Satan! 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 Ja. Du skal faktisk læse det der stof, det papir, der står foran dig. Okay. Hej, og velkommen til dobbelt første projekt, den 13. time. Og vel 13. Så læse, hvor er kagen henne? Der er ikke nogen kage. Ja. Farvel. Okay. Næste ansøger, det er rapperen. Jeg kan lige nej, rapperen. Du bedes komme ind på kontoret. Yeah, bitches! Check that ass! Bitches, let me see what you got! Nå, hej. Og velkommen. Cool. Ja, cool. Velkommen, du fik. Se. Det står der. Dumt spørgsmål på projekter. Har jeg først gennem TV? Nej. Nå. Det 13 time. Yeah! Jeg siger tak til min mor, min far og min søster. Ja. Vi ser en ny person, der hedder Simon. Simon, du skal i gang med nu. Hej så venner. Eller kollegaer måske. Ja. Hej. Okay, så begynder vi. Hej og velkommen til Dums første projekt den 13. time. Hvordan er det? Det lyder fint nok. Vi ringer til dig. Det er virkelig for sødt. Ja. Hvem? Det er anden sidste person. Ville? Det er gerne til en kontor eller sådan noget. Hey mig! Hej, det er Ville. Det er det forkert. Haha, du er sjov. Jeg kan godt lide dig. Nå, jeg må nok ikke gøre med det. Hej, og velkommen til første projekt den 13. time. Ved du godt? Nej. Ja, han var faktisk rimelig god, det siger ikke noget. Okay, vi søger næste person. Psykolog. Hej. Hvad skal I gøre? Det er det, der var papir. Hej. Og velkommen. Ja. Det er en time. Hvad står det? Gå hjem. Gå hjem. Men nu er der sikkert rent. Jeg kan ikke holde øje længere. Farvel. Det er nemt valg. Jeg synes, Simon er bitte. Nej, men Simon har fint det valg. Yes! Hej, jeg er Simon. Og ved siden af har jeg Bitte, som spiller Satan. Og det har været en fornøjelse at lave det der afsnit. Det ved jeg godt. Så kan I gå. Men i næste afsnit, hvor vi begynder serie med nyheder. Boing, boing. Kys mine hofter. Det må jeg så selv om. Vi ses.